Fryser du? Tak. Hvad giver du et hiv? Jeg troede, du var stoppet. Det er mit bryllup, så jeg kan jo gøre, hvad jeg vil. Hvor langt er hun henne? 8 uger. Ved I, hvad køn det er, eller? Det er lidt for tidligt, så vi ved det ikke endnu. Hvad ved jeg også? Jeg er sikker på, at du bliver en helt vildt middelmodig far. Hvad mere kan man håbe på? Men jeg vil glæde mig til at se dig i vores middelmodige forstadsvilla. Er du okay, Lou? Ja. Jeg er bare træt. Og fuld. Og dum. Og grim. Med dårlig ånde. Jeg er sgu da ikke dårlig ånde. Har jeg sgu da ikke. Og lugte røven. Du er mega fucked up, er du? Undskyld. Det var ikke med vilje. Det er fuld. Du er så fucked up, er du? Undskyld. Undskyld.